Hej. Hej, det er Nynne SR, og jeg har fået min veninde til at lave en frisyr på mig. Det er en tredobbelt flætning, kalder jeg det. Og vil du vise, hvad man skal bruge? Ja, man skal bruge en hårbørste, 4 elastikker, og så noget, der kan holde håret oppe. Ja, vi ved ikke helt, hvad det hedder. Lad os kalde det her, det er for en... Kappedimmer. Nej, hvad nu det hedder de der? Klemme? Ja, en klemme. Ja. Og nu vil du lave håret på. Ja, det vil jeg. Vi starter med at række hendes hår ud. Eller Nynne SR's hår ud. I gætter aldrig, hvad det står for. Det behøver jeg ikke sige det så. Nej. Jeg er stille. Ja. Nu gør vi det godt ud. Og så, I kan jo placere det, hvor I vil, men Vi placerer det i siden. Ja. Og så tager vi en elastik. Bare en tilfældig en. Og få det lavet til en stil. Laver En side af sagen. Ja. Yay. Jeg lyder slet ikke som om det ikke var det. Nej. Nej. Du bliver chokeret over svaret. Det kan både være positivt og negativt. Ja. Enten er med det ene eller det andet, men et eller andet sted, der ønsker bare det midt imellem. Jeg håber bare, det bliver fint. Så, okay. Så tager vi og deler det op. Altså, I kan starte med at dele det op i 3. Så de er cirka lige store. Cirka 3 lige sektioner. Og så kan I tage de 2 af dem sammen op. Nu skal vi bruge klemmen. Og så sætter den fast. Og så sætter man den fast. Sådan der. Og så skal vi flette den her sektion, vi har tilbage. Så det vil sige, at vi deler den op i 3. Og så begynder vi at flette. Yay! Kan du ikke bare prøve at være lidt sød i det mindste? Bare lyde lidt opmuntrende. Jeg har faktisk ikke prøvet det her før. Nej, det har jeg. Men vi fletter. Ja, det kan du godt finde ud af. Ja. Det regner i hvert fald med. Mm-hmm. Hvis du ikke kan det, så bliver jeg chokeret. På Ja. mange måder. Og så bliver vi ved. Indtil den er helt nede i bunden. Ja, indtil den er helt nede på den. Eller lidt længere om. Det kommer vi an på, hvordan I vil have det. Men det skal helst være sådan, de ender med at være sådan cirka lige lange, så det flætningerne. Ja, det skal ende med de cirka lige lange. Så, nu har vi lavet det. Ja, nu har jeg jo lige en om rundt om håndet, men lige meget. Og vi bliver ved. Jeg flytter. Eller, det gør jeg ikke. Ja, men jeg putter en elastik i mit hår. Så det er lidt pænt. Okay. Så har vi lige klemmen ud af mit hår. Ja, klemmen ned. Og så deler vi den op i 2, fordi som var lige stor, som var lige stor som den. Og så tager man en op i klemmen. Og så tager vi en op med klemmen. Smukke klemme. Jeg vil spille klemmen. Ja, det har du lige snakket lidt. Nej. Nu har vi snakket lidt. Men du er okay. Ej. Ja, det er jeg bare, altså. Det tror jeg, vi alle er. Det er bare Legoland i morgen. Hvis vi har lavet Legoland-negle. Ja. Fordi vi kedede os. Ja, vi kedede os pænt meget. Jeg tror faktisk, at jeg har slettet mit A lidt. Vi kan bare lave det op igen. Ja, det kan man altid. Det er smart. Det er jo derfor, man er nejlakfjerner. Og nejlak? Ja. Altså, hvad er nejlakfjerner uden nejlak? Og hvad er nejlak uden nejlakfjerner? Altså. Hvis du har nejlak uden nejlakfjerner, så har du nogle negle, som bliver pæne. Hvis du har nejlakfjerner uden nejlak, så har du ingenting. Så har du bare ingenting. Så må jeg være flettet anden fletning. Woo!
Nå, glad nok der. Ja, det gør du faktisk. Jeg er stolt af dig. Yay! Det lyder ikke specielt glad. Nej, du gjorde ej. Kan du ikke prøve at være lidt opmuntrende? Jeg er da opmuntrende. Forestil dig, at du skal til en koncert med en, du rigtig godt kan lide, som Taylor Swift. Ja, jeg kan godt lide Taylor Swift. Og mange andre. Og mange andre. Det giver eksempler på alle hendes plakater. Men ikke alle af dem, jeg kan lide. Så nogle af dem ved jeg ikke engang, hvad der er. Så mærkelig er jeg. Nå, ja. Videre til den tredje flætning. Så gør vi bare det samme. Ja, det virker sådan lidt noget. På en eller anden måde, man skal til at flette 3 flætninger. Men jeg tager ikke så lang tid, som man tror. Ja. Flette. Plus, I kan se, hvordan det ser ud, når det er en nybegynder, der laver det. Ja. Men hun har altså ikke. Jeg har aldrig prøvet det før, så hvis det bliver pænt, så er det jo bare godt. altså, jeg prøvede det, jeg har faktisk prøvet at tage hele mit hår, og så begyndte jeg at flette det hele. Sådan i sektioner, og så begyndte jeg bare at flette det. Og så endte det med, at jeg havde sådan 16 ulige, altså sådan lidt forskellige størrelse flætninger. Det var sådan en, der var sådan meget, meget tynd, og en, der var meget, meget tyk. Og det så meget mere mærkeligt ud, tror jeg. Ja, det gjorde det. Og så flettede jeg dem alle sammen, og det så bare ikke godt ud. Har du flettet det? Yes! Okay, det lyder lidt ondt. Men jeg mener det ikke ondt. Seriøst, det er bare fordi, at... Ja. Nu håber jeg, at de er næsten lige store, altså. Det tror jeg. Du ved godt, hvad du skal gøre nu, eller? Jeg tror, jeg skal flette dem sammen. Ja, så skal du huske, så skal du tage de der stikker af, og så en af de stikkerne fedt, og så sætte den på. Det gør jeg. Jeg har lige forklaret, hvordan man gør. Jeg er stolt af mig. Det er jeg også. Ja. La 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 la. Ja, det er jeg sige. Vi skal ikke bruge Star Wars melodi her. Nej. Og så fletter vi den alle sammen. Yes. Jeg synes faktisk, det er ret sjovt, at vi bare taler om hverdagsting, sådan, imens at du faktisk prøver at være seriøs med at lave det her. Så. Nu tager vi vist lige en ud. Og så tager jeg også lige en ud, fordi jeg tager kun en ud, fordi så kan jeg tage resten ud senere, når vi ligesom bliver færdige. Det kan man også. Ja, det kan man også. Så tror jeg faktisk, de holder den indtil videre. Jeg synes, jeg tror, at de har sådan ikke helt den samme størrelse, men det går nok. Det er sådan cirka. Det har det bare at gøre. Så! Og så har man en... Den er lille, men den er flot. Og hvis man synes, den er sådan lidt for lille, så kan man sådan lige gøre sådan her jo. Ja, spred ud. Ja. Jeg synes faktisk, den er relativt pæn af det første gang, du prøver. Ja. Yeah. Men det er det jo bare. Vi ses. Hej.